Der er i øjeblikket utrolig meget fokus på Grønland, på grund af, at man i de her områder kan se effekterne af de igangværende klimaændringer. Ved for eksempel, man kan se, at isen den smelter hurtigere. Og den her reduktion i havisdækket gør også, at man er begyndt at se muligheder i at udnytte nogle hidtil udnyttede ressourcer, f.eks. nye olieressourcer og udnyttede fiskeriressourcer i Arktis. Og netop fiskeriet er en rigtig vigtig del af Grønlands økonomi, men også kulturelt set er fiskeriet rigtig vigtigt på grund af fangerkulturen. Og det, der danner grundlaget for fiskeriet og også de store bestande af hvaler og havfugle, vi finder i Arktis, det er det, vi kalder dyreplankton, som er føde for de her store dyr. Og det, jeg arbejder med i min PhD, det er den dyreplanktongruppe, der hedder krill, som vi ved meget lidt om. Hvis man kigger her, så kan man se, at de godt kunne minde lidt om nogle rejer. Og de fleste har måske hørt om krill i forbindelse med hvaler i Antarktis, hvor undersøgelser har vist, at krill er hvalernes primære føde. Men i Arktis der har vi ret lidt kendskab til, hvilke arter og forekomster der er i krill, og også i det hele taget, hvordan det egentlig passer ind i fødekæden. Mit projekt det er en del af et stort EU-projekt, som hedder Eurobasin. Og formålet med det her projekt det er at få et bedre kendskab til Nordatlanten. Så det er rigtig vigtigt, hvis man vil se effekter af f.eks. klimaændringer, at have et grundlæggende kendskab til de forskellige elementer, der indgår i havet, som tilsammen udgør et økosystem. Og derfor bliver der samlet forskellige typer af data, både fysisk, kemisk og biologisk data, og det er her mit projekt det kommer ind i billedet. Jeg har hovedsageligt arbejdet i Grønland, i Godthåbsfjorden, som er det største fjordsystem, vi finder på Vestgrønland. Og det ligger ved hovedstaden Nuuk. Og det er et rigtig produktivt område, og der fiskes rigtig meget her. Og hver sommer kan man se pukkelhvaler, som kommer op sydfra for at æde fisk og krill, som er inde i fjorden. Det jeg primært er interesseret i, det er at undersøge, hvilke arter der findes i det her område, og også hvad de forskellige arter de lever af. Og for at finde ud af det, har jeg været ude at sejle i fjorden, og jeg har taget nogle krill med ind i laboratoriet, hvor jeg har fodret med forskellige typer af organismer, alt fra bittesmå planteplanktonceller til store dyreplankton. Og det har jeg simpelthen gjort for at se, om krillene de har noget føde, de foretrækker frem for andet. Det jeg indtil videre har fundet ud af, er, at de forskellige arter af krill befinder i forskellige områder af fjorden. For eksempel så finder vi en art helt inde i bunden af fjorden, tæt på indlandsisen, som vi ikke finder ude nær det åbne hav. Og udover det har jeg fundet ud af, at de her forskellige arter de også er i stand til at leve af forskellige ting. For eksempel den største krillart, vi finder, som faktisk også findes i danske farvande, den er i stand til at leve af det største dyreplankton, mens nogle af de andre arter de æder mikroskopiske plante- og dyreplanktonceller. Så man kan sige, at de her krill de har forskellige roller i og med, at de også har forskellige bytte. Det, jeg håber, min forskning kan bidrage med, er selvfølgelig at få en bedre forståelse for krillens biologi, men også, at den kan indgå i større sammenhæng, som at få et bedre kendskab til økosystemet som helhed. Hvis man for eksempel tænker sig, at temperaturen stiger, så kan det være, at krillene de flytter sig og flytter et andet sted hen, og at fiskestimerne de flytter med. Så ved at vide, hvordan krillene de vil reagere i en varmere fremtid, og også at vide, hvilke krillarter, der trives i hvilke områder, kan man måske få en bedre forståelse for, hvordan fiskene vil reagere i en varmere fremtid. Så jeg tror, at min forskning sammen med det andet forskning, der er med i det projekt, jeg er en del af, forhåbentlig vil gøre det nemmere at forstå og forudsige svingninger i fiskeriet i fremtiden.